God. Og så kan vi byde velkommen til to gamle, ikke kællinger, men kendinge. Det er meget vigtigt at lægge ind Man kan godt være begge dele Kan, kan du også være en kælling? Jeg har min øjeblikke <laughs> så, <laughs> Nej, men så man er, er så man jo en stodder, hvis det er Ja, du kan spørge min roommates, hvad jeg mest mener om mig Nå, nu er stien allerede lagt. Det her, det er jo øh, Victor, der først var i podcasten udstødt. Yeah. Og hans storebror, Christoffer, han kom i 30 afsnit senere. Var det? Var det? Jo, oh, jeg tror faktisk, der var 30 afsnit, ja. Der omkring. Der var langt imellem, jo. Ja. Og det, jeg kan huske, Victor, for vi optog jo på et eller andet lille hotel, øh, hotelværelse i Aarhus. Der. Så er det er et rigtig sjovt hotel Ja, det var, ja. Det, var, det, var, det var meget intimt, for det var lige ja. før, vi sad op i scenen. Læg de dyster, der er klistret. deroppe. Mm. Men det var, det var så fedt at snakke med nogle unge, der er lige gået ud af Jehovas vidner, mm. i forhold til sådan nogle gamle røvhuller. Det er jeg ikke sådan, er så gamle. Nej, men, men det der med, at ja, der har oplevet det der fra nullerne og udviklingen, og den udvikler sig jo stadigvæk. Ikke? Så jeg ja. håber, at jo flere unge, der kommer ind og fortæller deres historie, hvordan er det at være Jehovas vidner i 2024, det er bedre. ikke? Men du er lillebroren, og, du blev jo aldrig døbt. Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Det, jeg var heldig. <laughs> så derfor har du en god kontakt til dine forældre. Det har jeg stadigvæk, ja. ja. Det, mig og mine forældre, vi, vi har et rigtig, rigtig godt forhold lige nu. Det er fedt. Det er fedt, og det skal vi snakke mere om. Hvorimod Kristoffer? du gik jo hele vejen, var den artige og blev menighedstjener. Lige før ældste. Jeg var så tæt på. Du er, er du lidt ærgerlig over i dag, at du ikke blev ældste? Og um, altså, jeg tænker stadigvæk tilbage, hvis jeg blev tilbudt at vælge det, så tror jeg stadigvæk, at jeg har sagt nej også. Um, men jeg nåede at holde foredrag. Så det var sådan, jeg føler, at det var skridtet inden <laughs> man får tilbuddet, det gør. det er det også. Det er det også. Ja. I dag har jeg jo hørt om, fordi at, de, de sænker jo barn. Da jeg blev ældste, der var jeg 25 år. På det tidspunkt blev det fortalt, at det var det yngste i Danmark. Men mm. i dag, fordi der er åbenbart mange, der ikke vil være det, hvad vil jeg ja. synes, nu, nu, kan der være ældste som 21 22 årige Ja, det er rigtigt. No, det Og skulle sidde i dømme udvalg som en 22 årig Lige præcis. Jeg kan, jeg kan, bare forestille mig, at der er sådan, at 20, sådan 20 årige der sådan skal dømme en, der er 50. Nå, okay da. Men, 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 det jeg også husker fra din historie, som faktisk gjorde rigtig stort indtryk, det var, da jeg spurgte dig, kan du huske, da du øhm, for første gang går på internettet for at, søge efter et eller andet frafaldt, øh, altså, hvor, hvor du går ind og søger direkte. Og du sad sådan her, ja, jeg gjorde sådan her, jeg, jeg kunne næsten ikke trykke på linket. Kan du huske, du fortalte det? Ja, jeg tror, jeg sad sådan tre kvarter, holdt pegefingeren tættere på, og tog den længere væk, og frem og tilbage, indtil jeg endelig tog mod til mig og, og så den. Og, hvor, og du er jo ikke den første, der fortæller det der. Hvorfor... Hvorfor får du den der fysiske følelse? Hvorfor er du så bange for at trykke på noget ganske mindre information? Jamen, jeg tror det er fordi, det jeg godt øh, vidst, hvad det vil åbne op for. Altså allerede inden jeg så de videoer, det var, der var der så mange revner i min tro. At jeg tænkte, at øh, hvis jeg klikker på den her video, så er det ligesom at tage en stor forhammer, og så bare smadre den her væg ned, og så endelig se, hvad der er på den anden side. Mm. Um, altså det var ikke noget sådan, jeg tænkte bevidst, men jeg tror, det lå i baghovedet, at det, det er det sådan, der vil ske, hvis jeg trykker på den her video. Du tænkte ikke, at um, når nu det bliver kaldt for sandheden, så må den jo også kunne tåle kritik. At du vil se på det og så sige, jamen det der kan jeg modbevise, det der han siger der, det er forkert, fordi der står i Bibelen, det er det. Du, du tænkte faktisk, at de har måske fat i noget, de frafandt, inden da. Mm. jeg tror, at de tanker, som jeg allerede havde der, sådan der gik imod Bibelens, eller vi hovedsvidenes lærer, det var jo allerede imod øh, den, den officielle tro. Altså, så, det var kommet så, fra dig selv inden da? Ja, præcis. Det var jo, ja, jeg vil sige, det, Ja, jeg vil sige, at det kom fra mig selv. Eller var det dig, Victor, der gjorde det? Ah, yes, ja. jeg gav dig <laughs> måske nogle, øh, nogle brødkrummer. Ja, præcis. Jeg kan huske, at der var en skiferie, hvor du blev sindssygt upopulær, fordi at du øh, oh, du var lige vågnet op, og du yeah. havde bare behov for at sige lige præcis, hvad du tænkte. Jamen, vi har allerede de der, de der stadier, hvor, hvor vi lige vågner op, og vi har bare lyst til at råbe og skrige og bare komme alt ud med den vrede. Og det sur. Man tænker jo bare, jeg har bare blodet for i hele mit liv. Okay, jeg, jeg, jeg er nødt til at sige det her til nogen. Ja. Og så når man bliver fortalt, du må ikke sige det til nogen som helst. Hvad? Ja. <laughs> og man. I, I er jo tre brødre. Der er også Ruben, som ja. er den ældste. Ikke? Ja. Jo, og så, og så er vi en storsøster. En storsøster. Og, storsøsteren. og storsøsteren er stadigvæk indenfor. Ja. ja. Men, men uh, Victor, der, I, du siger, at I er på en, en skiferie. Ja. Og så trækker du Kristoffer til side og prøver at overbevise ham om, at han er... Åh, oh, han trækker mig ikke bare til side. Han sad i sin egen sofa og hævde folk ned til sig. Det var nok primært vores, vores fætter, jeg, jeg snakkede mm. lidt mere, Fordi han var, han var heller ikke døbt øh, på det tidspunkt. Og jeg vidste godt, at det sådan... Okay, han skal bare ikke døbes. Fordi det kan bare være nogens folks største fejl i hele livet. Fordi det kan jo ruinere ens liv potentielt. Uh, så jeg snakkede med ham, og så kunne jeg også godt mærke, at når jeg havde de her samtaler, at så begyndte det lige så stille, og så kom mor hen, og så kom storebror hen, og så kom de andre hen. Lidt for at minske vores sådan, samtaler sammen. Og jeg vil nok også have gjort det, det selv, hvis jeg også var, var troende. Men, men der var ikke nogen der afbrød, at din mor sagde ikke, jeg vil ikke høre frafanden tale, eller sådan skal du ikke tale om vores okke. Okay? Du kan mm. få lov til frit og fortælle dine tanker. Jo, det tror jeg nok. På en måde. Altså jeg tror nok, der var lidt sådan en, en uskreven regel, eller en usagt regel, at det er sådan, nu er der nok lige tid til at tige i. <laughs> i hvert fald, de sagde det ikke direkte, men man må godt sådan læse det på øjnene og på kropssproget. Mm. Ja, jeg tror, den store forskel nok var, at Jonasen var der. Ja. At han var den person imellem, fordi at, altså, han stod i skille eller skillevejen, han mm. vidste dengang, så vidt jeg ved, ikke rigtig, hvad, sådan der, hvad han skulle tro. Mm. Så de skulle jo også vise sig Fra sin bedste polerede side Så hvis de bare gik hen til Victor og sagde Victor kan du så holde din, kan du holde din kæft Det er rigtigt, det har jeg faktisk ingen tænkt over Så tror jeg ikke at okay. uh, han vil få et godt syn på dem ja. Men hvordan endte det med ham? Jamen han, øh, han er ikke troende længere. Okay. Ja. Han blev ikke dybt Han ikke og igen, døbt han kan godt få lov til at se sin familie. Kan du ikke lige kort, jeg kan godt huske, altså, jeg, kan, jeg skal nok henvise til den oprindelige snak. Selvfølgelig, selvfølgelig, Men altså, hvad var det, Victor, du som den første, og helt ung, du har jo ikke været andet end 14, 15, 16 år, eller sådan noget. Ikke? Altså, ja, det er jo, altså, det er altid en meget gradvis sådan en ting at vågne op. Men jo, det var jo sådan omkring de der 14, 15, 16 år, hvor man begynder at undersøge tingene, man tror stadigvæk fuldt ud på, at det er sandt. Men når man læser i vaktoren, når man læser i Bibelen, og man lige begynder at undersøge tingene lidt mere, lige læser sådan skriftøderne før, sådan det her ene plukkede skrift, som de bruger som et argument, sådan det her, det kan bare ikke være rigtigt. Sådan, det her det er virkelig, virkelig specielt, hvor man sådan spørger, hvorfor tror I på det her, hvis der står det her i Bibelen? Jamen, øh, hvorfor må man ikke have skæg, men, man, og, og der står man heller ikke må have tatoveringer og, sådan, og med fødselsdage. Og. Der er simpelthen så utrolig mange ting hvor man bare tænker, hvorfor tror I på det, men ikke tror på det, når det står i Bibelen? Med mm -hmm. et meget klokkeklart eksempel, jeg synes, der er underligt det med fødselsdage og med hunde, at fødselsdage må man ikke holde, fordi det er beskrevet negativt. Hunde er også kun beskrevet negativt i Bibelen, men det må vi gerne have. Ja, så der, det er rigtigt. Det, det, ja. De må også gerne gå med sminke. Ja. Altså kvinderne. Ja. Jesubbel er beskrevet ja. som den eneste i Bibelen, med en kvinde med sminke videre. Det er også meget negativt beskrevet. Ja, med det må vi gerne gå med. Ja. Øhm, så igen, det er ikke fordi, du har været inde og blive inspireret fra frafanden til alle. Det er der igen, det er nogle spørgsmål, du selv har haft som 14-årig. Det, det, det er jo helt vildt. Jeg kan, jeg kan i hvert fald huske, at da jeg begyndte sådan at vågne mere op, og jeg sådan tillod mig selv at undersøge tingene, det var lidt det der argument, jeg havde, at hvis det er sandheden, så kan det også godt kunne tåle kritik. Eller det kan også godt kunne tåle sådan en nærundersøgelse. Fordi hvis Jehovas vidner siger, at alting, der er uden for Jehovas vidner, det er bare løgn, og det er satan, og det er, hvad hedder det, satans brændende pile, eller så meget, som de nu kritiserer, som der går ud af Jehovas vidner. Jamen, hvis det er løgn, så bekræfter det jo bare, at det er Jehovas vidner, der er sandheden. Ja. Og så undersøger man det, og så kan man egentlig godt se, hvorfor de prøver at advare en om det. Mm. Fordi at, når man først har, hvad hedder det, undersøgt tingene i hvert fald, så er det meget, meget svært at falde ned i narkosen igen. Ja. ja. Hvor, hvor mange år er der mellem jer to? Seks år. Seks ja. år. Ja, 99, 93. Ja. Okay, så det, det jeg tænker på, der er alligevel en del år. I ikke søvde tvillinger med lige et, et, to års Ej, forskel. Dog ikke, dog ikke. Men, ja. men I har altid haft rimelig tæt forhold alligevel. Ja, altså det, ja. Altså da, okay. da jeg flyttede til færgerne, det var nok der, hvor at der måske begyndte, Da ja, ja, jeg flyttede til færgerne, da du vågnede op og sådan noget, det gjorde selvfølgelig ligesom, mm. at det kom en lidt større distance. Ja, det, er, det er rigtigt. Altså Kristoffer har altid været, været den tætteste af mine søskende. I mm. hvert fald, da vi begge to var Jehovas vidner. Uh, og så da jeg så gik ud af det, så blev det Ruben, uh, vores, vores ældste storebror. Så blev vi sådan utrolig meget til det, fordi mm. han var jo heller ikke Jehovas vidner, og så havde vi jo lige pludselig noget, vi kunne bonde over, at vi havde nogle, nogle hvad hedder det, oplevelser, som der var fuldstændig identiske og ens. Mm. Og han havde heller ikke haft nogen at snakke med det her omkring, så det, sådan, det var han jo også sådan en kæmpe stor fan af, fordi nu fik han faktisk en ny lillebror lige pludselig, fordi vi havde ikke rigtig noget forhold før det. Der var vi egentlig sådan lidt mere fremmede for hinanden. Det, ja. Men det jeg godt kunne tænke mig at, at, at vide der. Hvorfor er det gået så galt for dig, Christoffer? Altså, du, du, du har ikke haft de der samme tvivl. Altså, du er jo, og du, gik ud, og du blev døbt også ung, og troede du bare på det hele i modsætning til lillebror? Um. Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg, jeg tror måske ikke, at jeg var så, hvis man skal være helt ærlig, lidt så kritisk. Um, og jeg vil gerne gøre alle stolte Og det vil du selvfølgelig også um, <laughs> yeah. vise Vi har begge to rigtig meget det behov yeah. um, Men jeg, jeg tror også at Det er selvfølgelig mange forskellige ting som jeg gjorde gjort Men jeg havde en masse venner inden for organisationen um, Jeg var til JV-fester Kaldte vi det Både i Aalborg og Aarhus og Silkeborg Altså over hele Jylland Og fik en kæmpe stor omgangskreds Og man kan jo se at At alle ens venner når de blev døbt, så var det det rigtige. De fik kæmpe store ros og applauser. og det, det, det var bare det rigtige at gøre. Så jeg, jeg fik pludselig mange forbilleder på min egen alder, og tænkte, at det var bare det, jeg skulle gøre. Hvis jeg skal have det bedste liv, så skal jeg blive døbt, jeg skal blive pioner, jeg skal blive missionær, jeg skal få alle dem, der har titler, jeg skal blive ældste. jeg skal nærmest det, det styrende råd. Nej, ah, det tror jeg ikke. Og det er der, det er hvor vores men... historie <laughs> vores historie ligner meget hinanden. Det er præcis sådan, jeg også har tænkt. Ikke? Mm. Ja, vores et frejl, jeg ved ikke, om du har haft det samme med mig, hvor inderst inde det der forhold til Jehova og bøndsforhold, forhold, det havde jeg aldrig rigtigt. Jeg har, på en eller anden måde har jeg ikke rigtigt troet, men jeg har troet på de ældste omkring mig, alt det, jeg kunne se, og vennerne og stige i græderne, men ikke et eller andet følt forhold til Gud. Nå. Men det havde du. Det, ja, det, skiller vi os snakke lidt af, fordi jeg, jeg følte ikke, at det var sådan et totalt kærlighedsforhold, jeg havde med Gud. Fordi hver eneste aften, der bad jeg med undskyld, undskyld til Gud og mm. øhm, ja, bad grædende bønder. Fordi jeg følte, at jeg bare fuckede op hele tiden og gjorde alle de ting, man ikke måtte. For eksempel masturbation. Masturbation. Astropation. Ja, da jeg fik min anden computer, der, det åbnede også op for en, en helt anden verden. Uh, jeg kom til at låne Harry Potter bøger med hjem fra skolebiblioteket, og når jeg skulle læse i Bibelen, så fandt jeg lige Harry Potter bogen frem fra sengen og lyttede efter fodtrin ude for døren, for at være sikker på, at der ikke var nogen, der opdagede mig at læse det. Um, så ja, altså, der, jeg, jeg følte, at jeg var det værste menneske på jorden, og derfor var der behov for at søge om tilgivelse fra Gud. Ikke? Så han var en autoritet. Tror du, at øh, han er fat i noget? For jeg sidder og tænker på, hvad er det, der har skubbet folk ind i organisationen? Og hvad er det, der har gjort, at der er nogen, der har forladt det? Ja. At du ikke på samme måde har haft den samme oplevelse med en masse venner inden for at komme til JV i fester? Jo. Det er simpelthen det. Du, du har jo haft nogle værslige venner. Ja, det var jo også det. Både mig og vi har jo haft mange værslige venner. Men hvad der nok er forskellen, det var jo, at hans venner de flyttede væk fra hvad hedder det fra skolen af i hans, hans tid. Hvor at alle mine venner de blev... På, uh, på skolen. Uh, så jeg beholdte jo bare alle mine værtslige venner fra hele fra, fra børnehaven. Men hvordan kunne du få lov af det, at din mor... Altså, der blev advaret mod at have værtslige venner. Tillod det, at de bare så det igennem fingre det eller hvad? Der, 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 der tror jeg bare, at de var lidt mere løse omkring det. De, motivet, de motiverede os stadigvæk til, at man sådan... nej, vi tager det godt snart til, til tid, at du, du finder nogle venner, der er inden for sandheden. Hvor hmm. jeg sagde, jo, det, det skal jeg nok prøve på, men jeg var også bare i en, en, lidt måske en uheldig overgang, fordi der var ikke særlig mange, der var på min alder, sådan hele omkring det område. Det var sådan enten altid fem år ældre eller fem år yngre. Så jeg havde kun lige min fætter, og så lige en anden en fra menigheden, og det var egentlig lige dem to. Men det var ikke... De var nogle af mine gode venner, men det var ikke nogen, jeg længtest efter, fordi jeg følte, det var nogle gange lidt tvang. Og, og, skulle være sammen med dem. Og det kan jeg også godt huske at, at relatere til med, med, vores ældste storebror, Ruben. At han blev også lidt, ikke, det, det, er jo lidt et ondt ord at sige tvang, men de presser meget ind til, at nu skal du blive venner med den her person, eller nu skal, nu skal du virkelig finde en god ven inden for Jehovas vidner, hvor der ikke er, der er ikke noget naturlighed ved det. Så der er ikke, der er ikke den der pingpong-energi. Det er sådan lidt, og det går måske ikke lige. Altså, jeg har jo snakket med mange, jeg synes, det er enormt spændende, Øhm, emne, det der med, hvad er det, der gør, at man ligesom bliver grebet af det, kommer ind i organisationen. Det har meget med det sociale netværk at gøre. Helt sindssygt overdrevet meget. Det er ikke bare Jehovas vidner, det er også andre mm -hmm. lignende sigter. Så altså et tankeeksperiment. Hvis du nu havde fået lige så mange gode venner kom komme til alle fester, der har været masser på din alder, ja. i menigheden og ældste børn og hvad vi er, så kunne du faktisk stadigvæk være Jehovas vidner i dag. Æh, potentielt. Det er noget, man aldrig kan vide i hvert fald. Nej, øh, men jeg tror også, det er faktisk også noget, jeg har lidt at tænke over. Øh, men det er noget, jeg tror, jeg aldrig vil have gået ind i fuldt ud, fordi selv da jeg var Jehovas vidner, og jeg troede fuldt ud på det, så nød jeg aldrig de aktiviteter, der var inden for Jehovas vidner. Sådan, og okay, nu skal jeg gå endnu mere ud for nu skal jeg være mere engageret til mødet, nu skal jeg forestudere endnu mere læse biblen, alle de her forskellige ting, man skulle gøre. Jeg nød dem ikke. Og så, og, skal, og så skal jeg engagere mig endnu mere og nyde det her, som jeg ikke engang nyder i forvejen. Altså, det, det kan jeg jo ikke. Du skal nyde det. Øh, Christoffer, øh, man kan også høre din så jeg skal nok henvise til den, når man ser videoen, hvilke, præcis hvilket afsnit det er. Men jeg kan bare huske også, at du fortæller om, at øh, du laver også den der, bliver gift meget ung. Mm. Altså inden for Jehovas vidner, der blev du ikke konfirmeret, der blev du gift i stedet for. Ikke? Du var også 19 år, så mig eller 20 år, ikke? 21 år, det var. Øh, og det var også en pige, du lærte at kende igennem alle de her fester der? Ja, nej, du var faktisk op på, på færgerne. Hun var på færgerne, ja. Ja, hun var der første aften, jeg, jeg var der. Trådte ind ad døren og tænkte, gud, var hun dog smuk. Hun havde en kæreste der, så der var ikke så meget at gøre. Men øhm, så gik de hver til sit, og så, så tænkte jeg, my time to shine. <laughs> gik de hver til sit, tror du, fordi hun var interesseret i dig? Og så slog hun op med ham først? Nej, det tror jeg dog ikke. Han, øh, han skulle vist på det tidspunkt ikke være så åndeligt engageret og sådan noget. Det var, det var sådan nogle forskellige ting, som der sådan gjorde det ikke lige var ham. Han skulle være menighedstjener nu, så det var, det var jo heldigt for hende. <laughs> og det har vi jo også snakket om, det der psykologiske aspekt med, at man, man bliver gift med en eller anden kvinde, som i hvert fald forventer af sig inden, at det skal være en åndelig bror, at du skal trakte efter forrettighed af menighedstjener, elste og så videre. Ja. Så, så det er også ligesom jeg vil ikke sige pres, men i hvert fald noget til at skubbe i den rigtige retning, at mange bliver det her menestjener ældste, og fordi de skal leve op til de forventninger fra kvinden. Det, det tror jeg helt sikkert, der er en kæmpe stor motivationsfaktor for rigtig mange. Øhm, altså for mig, der troede jeg både, at det var, at det var min ekskone og familie og menigheden, altså alle omkring mig, hele der fællesskab, som jeg følte, at jeg skal gøre dem alle sammen stolt. Gør det da rigtigt. Og ja, hvis man skal være helt ærlig, øh, fremhæve mig selv. Ja. ja, ja jeg kan være god. Jeg kan være... Se mig. Ja. elsker alt det uh, ros og anerkendelse. Ja, ja man vil have ros og anerkendelse, det er ja. det. Blandet med skyld og skam og frygt. Altså, ja. det er en fantastisk cocktail, det der. Ja, det, det er, det, er det nok, fordi man har noget at gøre op for. Ja, det er det jo. Det er det Jeg kan også, nu vi sidder og snakker, kan stoppe og huske, også noget, der gjorde indtryk for mig, udover at det sidder og rystede. Og nu skal jeg passe på, at jeg gør sådan <laughs> Men der, det er, hvor du skal trykke på det der fraværende link, ikke? Nej, fy, Franken stopper det, altså. Der kan jeg huske, at du fortalte om den der historie med Steven Litt, der kommer, hvor du med det der skuespil, og hvor at man begynder at lave det der, wow, the wave, ja. og så står han der og rigtig heldig og åndelig og... Jehova vil du sørge for, at brødrene ikke laver værs. Altså, jeg kan huske, der var noget lignende, hvor du faktisk sad der. Altså, det var med til at vække dig op. Det kan ikke være rigtigt, det her. At han står af noget, som der glæder og sammenholder internationale stævne, og nu står han der og siger, at vi, vi må ikke være for glade-agtigt. Ja. ja. præcis. Det var, jeg synes, det var vanvittigt. Altså, det var, man, man herliggør jo lidt det styrende råd at være eneste medlem derinde for, det bliver jo superstjerner. Og lige den bøn, <laughs> den brød ligesom hele mit forgyldende billede af ham. Ja. Jeg kan også huske, du fortalte, at både dig og var en kone er i, i nærmest i, I, I grad, jeg ja, så, når sagde, vi var så trætte oven på alle de der skuespils, rehearsals og så videre. I blev presset, presset, presset. Og, ja, og det var vel også med til at vægte dig op. Altså, det er bare en, en dråbe her gangen, til sidst, så flyder det over. Ja, og samtidig med, at tale med her rehearsals og sådan noget, altså, man skal jo altid have det store smil på, og ej, hvor har vi det bare godt, hvor er vi dog lykkelige, hvor er vi bare alle sammen gode venner og sådan noget. Og, altså, der var ikke rigtig plads til, at man kunne have et, <laughs> et sammenbrud, <laughs> den, når man kommer kommet hjem i i lukkede rammer. Nej, det er det, der er så skrækkeligt. Nå, det var bare lige en, en forhistorie. Ikke? Nu, nu, det var forretten, nu kommer hovedretten. Og jeg springer direkte ind i det. Du er ikke døbt, så derfor god kontakt til moren og jævne sammen. Du har været døbt, du har været meget højt oppe, mindestjener og ovenkøbt blev skæld for din kone. Fy skamme. Hvordan er... undskyld ja, for. Ja, det, Jeg er meget skuffet over dig. Hvordan er dit forhold til din mor og far i dag? Um, vi har ikke snakket sammen siden den dag, jeg blev udelukket. Ja, mm. um, yeah, der, der er ikke nogen, der har uh, skrevet til mig. Jeg vil også godt om. jeg har ikke forsøgt at skrive til dem. Det er, jeg, jeg, jeg prøvede en gang at spørge min mor, uh, sådan på dagen, er der nogen mulighed for, at vi kan blive ved med at have, have kontakt, bare i det skjulte. Um, og der sagde hun nej. Og jeg kunne mærke på det tidspunkt, hun kommer til at blive den eneste, jeg spørger. Fordi jeg kan ikke holde til at blive, uh, blive afvist på den måde. Um, så hvis der er nogen, som vil have kontakt med mig, så må de helt enkelt gerne skrive. Så vil jeg gerne have kontakt med dem, men jeg kommer ikke til at kunne holde til at kunne skrive til flere hende, Eller snakke med flere hende. Men Ruben, jeres ældste bror, som ikke blev døbt, må hun gerne have kontakt med. Victor også. Ja. Men fordi du blev døbt. Så, altså det, nå, har I, I, har hørt om de helt nye regler omkring, hvordan man må omgås udstøttet. Ja. ja, omgås. Ja, altså, det, det er en lille bitte ting. Meget lidt. <laughs> ja. De må jo gerne tage kontakt nu for at invitere til f.eks. Minderhøjtiden. Eller andre møder. Så i virkeligheden, så er der jo grønt lys for, at din mor må ringe, men kun for at invitere dig. Ja, nu nu er jeg ikke udelukket, bare fordi jeg det gjorde et eller andet dumt. Nu gik jeg selv ud af det, så jeg tror, jeg er en egen lille kasse. Det er du faktisk, ja. Fordi reglen er jo, at hvis man offentligt har stået frem og kritiseret, det har du også gjort her i podcasten, du har også været i Jyske-Vestkysten med din historie. Ja. Altså derfor Så må de faktisk ikke kontakte dig Ja, ja, ja. når man ikke bare er udelukket Med en så, så er man i den ekstra farlige kategori ja. Du er da satans brændende pil. Oh. Ja. Men ved, altså, Det der er så uhyggeligt ved deres regler Hvordan de, de, de kategoriserer De frafaldne som Det er det værste af det værste Det er virkelig direkte, det er børn ja. af satan ja. men, men hvis nu du havde lavet noget kriminelt Hvis nu du var blevet udstødt fordi altså, Lad os bare tage det værste eksempel Du var pædofil du havde lavet over, seksuel overgreb på et barn. Dig måtte man godt hilse på. Dig måtte man godt ringe og invitere og private besøg, vi og gerne bede med osv. så videre. Så en pædofil er bedre stillet end en frafald. Ja. Ja, ganske enkelt. Jamen er det ikke det? det? Det, er lidt uhyggeligt. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Nå. Det er de regler, de laver. Det er... De irriterer mm. en. Men Kristoffer, uden at det skal blive sådan noget følelsesladet noget osv., øh, altså hvordan har du det med? Altså du har ingen kontakt andet med, heldigvis har du det, Ruben og, og, Victor. Heldigvis. Victor. Men det skal der Og nu bliver det alt for følelsespåret det her. Oh, no, men, men, men har du lært at acceptere det, eller har du engang mellem nogen, åh, oh, jeg savner, delt du med min far og mor? Øhm. Ja, selvfølgelig jeg savner jeg dem. Mm. Øhm, altså bare her i går, der, der, sad jeg sammen med nogen fra klassen, og jeg fik en øl. Øhm, hvor at hvad var det, vi snakker om? Vi snakkede bare om familie og sådan noget. Og så, så nævnte jeg min søster, øhm, hvor de sådan sad helt, fordi altså, vi er nære venner, så de ved, de, ved godt, at jeg har to brødre, fordi jeg har snakket, ja, har jeg snakket om. Øhm, men det var totalt faldt bagover, at jeg havde en søster. Øhm, og det var fordi, at jeg bare ikke har snakket så meget om hende. Og så viste jeg billeder af både hende og mine forældre, og nevøerne og, og sådan noget. Og så så kunne jeg sgu godt mærke, oh, nu er det lige lidt hårdt igen. Ja, mm. Så jo, det, det kommer i, altså jeg, jeg kan godt håndtere det, følger. Ja, det, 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 det kommer altså, i bølger. altså, og så med dig, Victor, når du snakker med din mor og far, mm. øhm, kan I så undgå at tale lidt en gang imellem, og spørge det indirekte, hvordan går det ind med Kristoffer? Har du kontakt og sådan noget? Eller er, det, er han bare tabu? Øh, altså, jeg vil nok sige, de, at min, min mor hun bringer det nok lidt op en gang imellem. Nå, hvad så med Kristoffer? Men det er ikke det, er ikke, hvor jeg sådan lige husker specifikt et eller mm. andet lige her og der. Men hvis hun spørger, hvad skal du så den her uge, eller hvad skal du den her dag? Nå, okay, vi er, jeg skal op til Aalborg så er mig, Ruben og Kristoffer og Jonas, øh, vores fætter, vi er, vi er sammen. Og sådan, "Åh, okay, hvor hyggeligt. Og hvad hvad skal I så lave der? Men vi skal lave det og det og det." Og så spørger hun ind til det. Øh, men jeg har ikke har ikke et brændende ønske om at fortælle ekstremt meget om Kristoffer. Fordi jeg synes, hvis hun skal vide noget af ham, så skal hun så sus med også selv kontakte ham, mm. hvis, hun, hvis hun er så interesseret i det. Uh, vil du godt til at sige det til hende? Um, en dag vil jeg nok gerne, Fordi jeg har nok nok måske været lidt for sød om, uh, omkring området, fordi at jeg, jeg jeg kan godt mærke, at det begynder at at gå mig lidt på, fordi det er simpelthen sådan det, det, det er så fælt, den udstødelsesregel, uh, og så også ja hvad det egentlig kan, kan, lede til, med, både med mentale problemer og også med, med selvmord eventuelt i det værste tilfælde. Um, så ja, det, jeg vil nok godt kunne, uh, kunne bringe det op på et tidspunkt. Ja, eller bare forsøge at nå ind til hendes, ikke hjerte, men hjerne. at sige, mor, altså, den eneste forskel på mig og det er, at han har været altså døbe. Altså, du kan også spørge ham, hvis jeg havde lavet mig døbe som 14-årig, og jeg så senere bliver udstødt, så havde vi jo kun kunnet snakke sammen. Nu har du tænkt over det? Ja. Altså, Kristoffer har jo lige så meget brug for det, som jeg har. Eller. Ja. Men det er ikke sikkert, der er jo den der kognitiv dissonans. Ja. Altså jeg tror, nu, nu tror jeg ikke, du var 14 år, da du blev løbet, jeg ved ikke, om du var 16 eller 17. År, 15 år. 15 år? Ja, det kan godt være det omkring. Jeg, jeg, kan i hvert fald ikke huske alderen specifikt. men jeg tror bare, at de vil nok bare komme for svaret, jamen han vidste godt konsekvensen. Jeg tror ikke, de vil ikke engang tænke over alderen. De vil bare tænke, han har gjort det her valg, så er det er hans, hans egen skyld eller den persons skyld, der nu end har valgt at lade sig døbe, selvom de ene har haft det sociale pres, eller vil gøre deres forældre stolte af den ene grund eller den anden, så er det jo en alt for ung alder at gøre det i. Er, er, er du enig i det argument, at du vidste, at det var da du blev døbt som 15-årig? Du havde jo fået at vide, at der var noget, der hed udstødelse, og alligevel gik du imod. Jamen, altså, ja, jeg synes, at alderen taget på takten, det, det så kan man ikke, hvad hedder det, man kan ikke have den kontrakt med en 15-årig eller 12-årig. Eller hvor, hvor, gammel var du? 13 år? Nej, jeg var faktisk også 15, 15 eller 16. Ja, 15 år. Altså det burde slet ikke være en mulighed. Jeg synes heller ikke, det burde være en mulighed for nogen sådan, der er ældre end 18. Mm. at kunne skrive under på sådan en verbal kontrakt. Ja. Med så store fatale konsekvenser. Og det var jo også et af argumenterne fra den der norske retssag. Altså udover, at der var alle de her vidner fra Jehovas vidners øh, egen række og tidligere Jehova, der var også de her ekspertudsavn fra psykologer, altså meget anerkendte, der har skrevet bøger og professorer osv., og som også fortæller det der med øhm, til fordel for eks-Jehovas vidner. Det var derfor, de vinder sagen. Dommeren, han henviser til hende her, Kari Halstensen, den her chefpsykolog, der fortæller netop omkring det her med, at frontallamperne, de slet ikke vokset sammen før, at du er 25 år som dreng. Ja. Og det er, at man er inde i en periode i sit liv, hvor du vil udvikle dig. Du, du ved slet ikke, hvad der skal ske senere hen. Hun siger et eller andet, at du bliver, øh, sådan noget lignende, du, du bliver indhentet af livet ja. i den her periode. oh uh, det er godt sagt. Du bliver indhentet af livet lidt eller dig, jo ikke? Ja. Men det er jo interessant, at I har taget hver jeres vej, men jeg tror meget, det her med at gøre, som han fortæller Kristoffer her, at han havde en masse venner, og, fester, og så bliver der bare søbet mere med i det her best life ever, lykkelig familie. Præcis. Og til. så er det pludselig, så er jeg pludselig rigtig meget tab, bare ved at vælge, bare ved at vælge ikke at blive døbt, fordi alle den her venner og netværk, man har, det, det, det går jo væk, hvis ja. man vælger en helt anden livsretning. Altså det, der er ikke, der er ikke nogen deciderede regler om, at, at man skal undgå selskab med en, som bare har valgt ikke at blive døbt. Hmm. Men det ligger lidt i luften, at man ikke skal tilbringe for meget tid med dem. Ja. Så altså, jeg var allerede bange for at tabe det. Jeg var ikke bange dengang, fordi jeg ville jo gerne. Men det ville være en kæmpe stor konsekvens for mig, hvis jeg valgte øh, jordesviden fra. Mm. Det er fordi, du skal lidt tæ tættere på mikrofonen. Skal jeg tættere på endnu? Oh. Jamen, Jamen, vi er så langt fra, det lyder godt om det, nej, det har noget at gøre med, hvornår den springer ind. Men jeg laver det hver sit spor. Så, det, så derfor, når der er, vi snakker nu, så er der en lille smule rumklang, men det kommer til at blive meget rent uh, okay. Det er noget teknisk noget. Uh, okay. uh, her. Det <coughs> lader, vi, vi kommer helt tæt på mikrofonen og bruger vores bassrøst. Uh, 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 uh. Jeg vil egentlig vil, vil også bare nævne det der med at, at blive døbt i en ung alder. Mm. at Jeg tror, der er tit er nogen, der ikke engang tænker over at blive udelukket, når man bliver døbt. Jeg tror ikke engang, det er sådan man, man har forestillet sig oh. Ej, nu lyder det ikke engang. Nu lyder det faktisk godt nu. Og <laughs> det er sådan, det kommer til at lyde også, når der er vi... Nå, okay, undskyld. Ja. <laughs> Men øh, jeg tror ikke engang, det er noget, man tænker over. Man er jo selvfølgelig opdraget i det, og man, man sætter sig for, at det her, det skal bare være ens liv resten af livet. Og man sikkert godt nyder det, at man får den her som man får den her pris, og ej, nu man, bliver man døbt, og så bliver man også rigtig beskyttet af Jehova. Men sådan ender det bare ikke. Sådan ender det ikke. Nej. Alt det her med, som der er sket af de nye ting, at tage kontakt til tidligere medlemmer osv., at mm. øhm, du har ikke fået nogen opkald endnu, eller sms'er? Nej, jeg tror da ikke, jeg kommer til at få nogen. Men du skal aldrig kunne sige det. Nej, nej. Det... Men jo, du har selvfølgelig været frafanden, det er rigtigt. Nej. Men, men bliver, det, bliver du jævnligt prikket, følelsesmæssigt, sådan følelsesmæssig vis Kunne du ikke tænke dig at komme til minehøjtiden, for eksempel? Øh, nej, det, der er ikke noget tidspunkt. Hvor, øh, hvor, mine forældre de har, de har præget, eller nogen andre har, har mig. Eller... Hvordan kan det være? Hvordan, hvordan kan det være? Er det også fordi, du har yeah. du frafand, du har været i den podcast, eller du har lavet din video der? Øh, det ved de ikke noget om. Det, jeg tror bare, at de godt ved, at, hvor mit standpunkt det er henne på hele området. At jeg har I, i, den periode, hvor at jeg allerede var vågnet op, og jeg boede hjemme mine forældre, der havde vi jo vores utallige diskussioner og argumenter imod hinanden. Og jeg var jo meget dømmende omkring hele organisationen. Så jeg tror godt, at de ved, at hvis de spurgte om sådan, ej Victor, kunne du godt tænke dig at komme med til minde tiden, eller kunne du godt tænke dig sådan, vil du ikke bede sammen? Så tror jeg sådan, det vil jeg ikke gøre. Så ja, okay. Jamen, altså alligevel, lige inden vi starter op her, Victor, <laughs> du har jo noget meget vi lige skal snakke om. Hvis jeg nu siger jeg mormonerne. Ja. <laughs> altså, hvad er det, du har gjort ved nogle Jehovas vidner, der stod ved en bladvogn, og måske vil gøre yeah. undercover i en rigssal? Ja, yeah. Det, jeg synes bare, det kunne, være, det kunne være lidt et sjovt, et øh, eksperiment i hvert fald, fordi hvad tit det er, hvis man skal prøve at have en samtale med Jehovas vidner, og man så siger, at man er et tidligere Jehovas vidner, så går de meget i en forsvarsmekanisme. De, de står simpelthen helt tilbage og opfører sig bare som en robot. Og så de, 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 de går igennem det ene øre, ud igennem det andet. Men hvis man kommer med en slags sympatihistorie, lidt en historie, om jeg faktisk tidligere mormon, øh hvad hedder det, efter jeg gik ud af det, om det, jeg gik faktisk ud af mormonerne, fordi lad os sige, at man er homoseksuel. Øh, altså, nej, men det er også synd for dig, og hvad hedder det, at du også er, at, at, hele din familie også har, har, forladt dig, har, har, forladt, dig, fordi du går ud af, af, den her religion. At de vil faktisk begynde at få lidt sympati med en, at hvis man kommer med de samme argumenter, hvis man sagde det som et tidligere Jehovas vidne, så vil de lukke af. Men hvis man kom det som et tidligere eks religionsmedlem, så vil de jo tænke, eller så vil de måske kunne komme til at tænke lidt. Så vil jeg komme og måske, men er det ikke også lidt det, vi gør? Ja. Det er genialt, det der. Ja. Og det har jeg prøvet en gang, i hvert fald det prøvede jeg i Aarhus. Og hvad, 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 hvordan reagerede de så, da du de sagde, at det var et tidligt mormon? Jamen, øh, altså, der, der, der spurgte de bare lidt mere ind til det. Altså, nu har jeg undersøgt mormonerne så jeg, jeg kunne egentlig godt fake det. Sådan, rimelig, rimelig imponerende. <laughs> Æh, men så hvor jeg fortalte om, om min oplevelse i mormoner, nu ved jeg godt, at jeg er uden absolut forfærdeligt frafald, fordi når eks Jehovas vidne, der faktisk går direkte ud og lyver om det, Jeg siger, at jeg har jeg været eks-mormon, ikke også? Nu er jeg jo, Nu, er jeg jo. nu hedder oh. mormonerne der også. Ja, ikke også? Altså, det er jo, nu er jeg bare de værste af de værste der. Nej. Men det er i hvert fald bare en måde for, at man lige kan have en ordentlig samtale med dem på. Og de spurgte også lidt med ind til det, og jeg spurgte også lidt med ind til dem, bare sådan, nå okay, jamen altså, i min familie, der må jeg ikke længere snakke med min, med min mor og min far, fordi jeg går ud af religionen men hvordan er det egentlig med jer? M må man gerne bare sådan gå frit ud af jeres religion, og så har man bare stadigvæk kontakten sammen med sin familie? Og der kunne man godt se, at der var det lidt sådan, øh, nej, det, øh, hvis, hvis man er dyb, et døbt et medlem, og man så senere hen forlader det, eller hvis man gør en alvorlig synd, øh, så hvad hedder det, så, så, så må vi ikke snakke med dem. Bare sådan, åh, okay, så det var faktisk egentlig bare fuldstændig det samme, ligesom i mormonerne var sådan, yeah, yeah. Ja, det er godt det der. <laughs> øhm, ja, ja, det, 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 er det nok. Og så spurgte jeg så ind til, har, har du nogen øh, i din familie, som, som der er udstødt? Men ja, jeg har, jeg har faktisk to søskende, som, øh, som jeg ikke længere snakker med. Øh, så okay, hold da op. Det, øh. ja, og så snakker vi så lidt videre om, om paradiset og sådan nogle forskellige ting, hvor jeg lige prøver at præge lidt med evolutionen. <laughs> ja, det er, tænker der, der du, du har, du har plantet en eller anden tvivlstank i den persons hoved? Øhm, um, måske, men det, det, det er jo ikke til at vide, men det kan jo være om 10 år, at så de lige får det sådan, åh, oh, den der episode ved standen, det kan være, det lige prægede lidt, eller det satte lige nogle spørgsmål det er, den er genialt, det der. Og så har du haft tanken om at gå ind i en rigssal, når de så spørger, hvem er du? hvorfor hvor, hvor kommer du her? Så må du Nej. ikke sige, at du er tidligere Jehovas vidne. Men så vil du også sige, at du er mormon. Så vil jeg også sige bare, at jeg, jeg er, jeg, er tidligere mormon, og man er opvokset i det. Selvfølgelig så skal man jo nok lige gøre en masse arbejde og undersøgelse inden, så man lige har de rigtige faktuelle ting med, med i hånden. Altså ja... Øh, altså, jeg skal lige forsvare mormonerne faktisk, fordi det godt nok har det også noget, der hedder eksklusion inden for mormonerne, ja. eller sidste dages heldige, mm. SDH'er. Det er de navn. Nej, ja, det har de. De har altid hedde sidste dages hellige, men ja. de, de bryder sig faktisk ikke om, at man kalder dem mormoner. Nå, ja. det er sådan en sag. Ja. Men, men uh, selvom de har den ekskursion, det betyder slet ikke som Jehovas udstødelse. I du, kan, du kan komme til Risa, eller deres uh, møder over i templet. Ja. Du kan snakke med de familie. Du kan, have, nej, du kan mm. virkelig have et naturligt forhold bagefter selv. Men, mm. men det er jo fordi, at jamen, de har ønsker jo ikke, at du kommer over og taler dunter imod deres religion. Fred være med det. Mm. Altså, det, hvis du bliver udelukket af en håndboldforening, så vil du heller ikke komme ind og tage bolden fra dem. Altså, ja. det, det skal man respektere. Men der, det er slet ikke som Jehovas vidner. Ja. Heldigvis. Måske ja. skulle du bruge nogle andre indmormonerne, ja. øh, som eksempel på nogen, der... Er Men der er jo faktisk ja. ikke ret mange, vi kan komme tanke om, udover Jehovas vidner, der har sådan nogle ekstreme regler på det område. Ej, det, øh, nej, det var slet lidt ekstremt, hvis du sagde, at du var fra Søren Toledj. Ja, Søren ja, 12 kunne du måske. Ja, fordi de er sådan, hvor de sådan tidligere medlemmer, de bliver direkte efterfuldt. Ja. Ja, øh, ja, ikke så meget mere. Altså, de har ikke jo også mere. haft retssager, de har jo også haft deres. Oh, okay, okay. Øh, og det er jo sjovt med de der Scientologer, altså selvom hovedsædet, jeg tror, at hele det, ikke bare nordeuropæiske, men europæiske hovedsæde for Scientology, det er jo i København, ikke? men okay. de har jo næsten ikke, altså jeg tror, jeg går højt, hvis jeg siger 70 Scientologer er der i hele Danmark. Jeg, er, jeg skal også lade dig sige, at det er i hvert fald under 100. Ja, det er helt vildt er få er i forhold til det, de 14.500. Ja, præcis. Nå, så Christoffer, har du set, nu bor du jo i Sverige i forbindelse med den der skuespiluddannelse, du tager. Ja, yeah, musicaluddannelse. Musicaluddannelse, yeah. so musical ikke? Så musical har ikke noget med skuespillere at gøre? Jo, ja, ja, vi har, øhm, jo, vi har selvfølgelig forskellige lektioner, så der både inkluderer teater sang og sang og dans. Så det er helt inkluderet. Det er så fedt, det, det skal vi så høre om. Som um, måske har lidt at gøre med, da du spillede hos Andersen der i... Ja, præcis. Det lagde Kimen. Præcis, det var, altså det var første gang... Jeg sådan, altså man selvfølgelig har selvfølgelig haft foredrag, og man har haft øh, demonstrationer på scenen. Demonstrationer på, hvordan man går i forkyndelsen. Ikke, hvor jeg har talt imod noget. <laughs> Men øh, ja, det var første gang, hvor jeg faktisk fik lov til at lave noget reelt teater. Ja. Hvilket var det... Ja, det var så åndssvagt fedt. Ja. Det, det fangede mig lige, lige der med det samme, vores første øvrige gik i gang, jeg fik lov til at, være på. Der, der var jeg en kæmpe stor fan. Så hvis vi endelig skal finde noget positivt, det må man jo gerne gang med, bare for at kunne, ja, okay, det hele var ikke noget skidt. Så på den måde, der blev trænet grundlæggende inden for Jehovas eller i hvert fald lige lagt et lille færnis. Ja, ja, præcis. Altså, jeg elsker det. Altså, det der, som du snakker om, at du ikke kunne lide de opgaver, der var inden for Jehovas mm. Kunne du godt lide at have den der små foredrag, eller skuespil, eller demonstrationer? Øh... Altså, jeg tror, jeg tror egentlig, sådan skuespiller, en skuespiller har jeg ikke rigtig godt kunne lide, men foredrag, det, jeg følte, det var lidt sådan cringe. Ja, præcis. Jeg kan uh, huske, at du afspiller det, ja. det foredrag der. <laughs> ja, det gør <laughs> så det er sådan, når jeg ser den tilbage, så, sådan, så lyder man, det, det er underligt, men i Jehovas vidner, de har bare en lyd til sig, så de, mm. de taler på en virkelig, virkelig bestemt måde med den præcis. helt sådan, perfekte betoning, men ikke perfekt, men det er bare sådan en Jehovas vidne betoning, mm. de, og det er ja. sådan, Åh, oh, det kan bare ja. det, det kan give nogle dårlige mavefornemmelser. Men altså, så er det jo bare... Jeg følte ligesom, at det var at tage en karakter på sig, når vi ja. gik op på scenen. Ja, men det er fordi, man prøver jo at emulere de andre, men også ser, som det holder foredrag. Ja, præcis. Og de emulerer jo egentlig bare efter, hvad det styrende råd, de siger. Og så ja. går det jo bare videre derfra. Og det styrende råd taler jo til... Altså, det lyder, som om de taler til børn hver gang. Nå, det så. synes du alligevel. Ja. Det er infantilt. <laughs> men det har det jo været fra starten af. Ja. Øhm, men det er blevet værre, synes jeg, de sidste 20 år. Mm. Det er blevet meget værre. Men det er sjovt. Altså altså da jeg var troende, der snakker vi ofte om, jamen de syvunderråd, de, de har en bestemt måde at holde foredrag på, en bestemt måde at tale på, men det er utroligt, at man formår, at koge så komplicerede sager ned til noget så simpel overlevering, som de gør. Altså det, det kræver virkelig nogle undervisningsevner. Altså igen, så glorificerer man det for noget, sådan de absolut ikke burde glorificeres for. <laughs> har I set det de der tæt talks, der ligger med alle mulige foredrag, også ja, ja. religiøse og videnskabelige osv.? Prøv lige at forestille dig bare en fra det styrende råd, hvis han kommer ind og skal tale sådan til en tæt talk, altså folk, de vil jo Ja, Ja, præcis. Altså upersonligt. Mm -hmm. Altså ekstremt upersonligt. Jeg har også fået at vide, at når de dopper de danske stemmer til de amerikanske, for eksempel oh. Næstbyen råd, ikke? Altså, de skal sidde og høre de der amerikanske stemmer, og så, så står der nedenunder, præcis her skal du lægge tryk på, her skal du sige det med følelse, altså nærmest mm -hmm. ligesom om det er sådan en sang der, ikke? Ja. Her skal du tale hurtigere, og, og det lyder, det, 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 løber koldt ned i ryggen, men det er præcis som at høre, at Jehova taler hold for ja, ja, præcis. Altså, det, det, har vi også haft lektioner om på skolen med sådan dubbing og sådan noget, og det er jo Altså, de gør det jo, som det skal. Mm. De kan ikke gøre for, at den original, det bare lyder så forfærdeligt. <laughs> der er en eller anden, der dopper. Ej, nu skal man heller ikke shame nogen. Jeg kender heller ikke navnet på men der er en, der lyder lidt ligesom Mickey Mouse. Altså, meget, meget, meget lys stemme. And we need to remain loyal to these faithful brothers and to Jehovah's organization, despite attempts by opposers to discredit them. Vi kan altså have fuld tillid til, at Jehova gennem sin søn leder det styrende råd, og vi må være lojale mod den trofaste og kloge træl og mod Jehovas organisation, selvom vores modstandere spreder løgne om dem. Og så altså, det passer, stemmen passer bare ikke til, til hans krop. Det gør det altså seriøst ikke. Det, jeg kan ikke være med at grine. Men når man sidder dernede og i rigssalen og hører det, så tror jeg ikke, man lægger mærke til det. Nej, nej, nej. Jeg har jo haft en cafébesøg med en, der også lige er gået ud for nylig. Igen, jeg skal passe på, at jeg ikke siger noget navn. Um, men så snakker jeg med ham omkring ham der Steven lidt gummiansigt, det der, ikke? Og altså, det er også, det er vores mor, han kalder. Ja, gummiansigt. Ja, gummiansigt. Jamen, han, er helt, han er jo helt <laughs> i sin klasse for sig, ikke? Altså, når du hørte ham, var der ikke et eller andet, der, der, der vækkede dig, hvor det sagde, der er en galt her, ikke? Jeg er jo lidt fræk ved at kalde ham for hjerneskade, eller andet, men han, han lyder jo bare, som om der er et eller andet galt der, ikke? Øh, Så siger han, nej, jeg kan jo godt se det nu, siger han så. Altså, mm. få måneder efter, han er gået ud, jeg kan jo godt se det nu, hvor venvind, og når jeg spiller det for mine nye venner og så videre, så griner de af det. Han har prøvet at afspille det, det er jo lidt, hvor det er, han, han slet ikke afspiller lyden, men hvor det bare ser ham. Og der er seriøst nogen, der tror, at manden han har en hjerneskade. Bare ved at kigge på ham. Øh, der jeg var i Jehovas vidner, sad og så på ham, nee, nej, he, det, er en af Jehovas udvalgte, og det er en af de 144.000, det er en af dem, der skal sidde op i himlen og angribe, angribe, vi og gætteren ja. og slå ihjel. Nå, Christoffer, øh, Fortæl lidt om dit nye liv. Det der med, at du går ud af Jehovas vidner, og det var selvfølgelig også en svær periode med din kone, da I skulle skilles, fordi hun vil i hvert fald ikke ud. Du forlader, og hvordan er det nu? hvad beslutter du dig for? Du, du, du lukker dig i hvert fald ikke inde i et rum og bliver ensom. Øhm, nej, altså jeg kan godt tænke mig frem til, at når, at, når jeg forlader det her, så har jeg brug for et fællesskab udenfor, for at kunne komme videre. Øhm, og det, det vil også sige, at der er en stor forskel fra at, at, at gøre, som jeg gjorde, til folk, der bliver ufrivilligt udelukket. Altså dem, som er blevet ufrivilligt udelukket, de står pludselig i en verden for sig selv, når ikke at forberede sig på en skid, øhm, og har måske stadigvæk nogle fordomme imod verden, hvor at jeg er noget at tænke sådan her, jeg gik for mig selv på den her tanke og tænkte, shit, nu tror jeg ikke længere på det her. Hvad <lægges> skal jeg så gøre? Der er ikke nogen, der ved det. Øhm, så jeg begynder at skabe mig et, et fællesskab. Jeg siger til min, til min ekskone, at øhm, jeg vil gerne prøve at være med i en fodboldklub. <lægges> jeg kan godt lide at spille fodbold, og så prøver jeg, <lægges> <lægges> så prøver jeg at tage til en fodbold, en, en, træningskamp, og jeg kan godt mærke, at det her fællesskab, det finder jeg ikke her. Det er sådan nogle skolekammerater, sådan der har været sammen siden børnehaveklassen. Så øhm, jeg tænkte, at jeg kan ellers godt lide at, live, øh, lide at lave. Jeg kan godt lide at synge og lave skuespil. Øhm, så jeg søger på Google efter musikal, øh, amatørmusikal, og så fandt jeg noget i nærheden, og var med i det, og fandt den mest inkluderende gruppe overhovedet. Øhm, og en masse mennesker, som jeg jo før vi have fordømt på det groveste, øh, og fandt ud af, at, at de er jo bare er fantastiske mennesker alle altså. sammen. Hvordan med, fortalte du dem også på et tidspunkt, at I skal lige vide, at jeg faktisk lige kom ud i Jehovas vidner? Og en af årsagen til, at jeg vælger det her, det er også, fordi jeg vil lære nogle nye mennesker at kende. Eller gik du stille med dørene? Jamen, altså det, sådan, der var, det var, at jo... Altså, ved den første øver, der var jeg jo ikke udelukket endnu, og jeg var stadigvæk gift. Um, så igennem, i den her proces, fra vi lavede nyskælden, der nåede både at blive udelukket og skilt. Nej, ikke skilt, men vi gik fra hinanden i hvert fald. Der er den der skilsmisse, lidt mærkelige skilsmisseproces i vores tider. Um, så de var med i hele processen. Det blev jo udelukket til premieren på premiereaften. Ja, det kan jeg også fortælle om der. Um, og, altså, vi kom igennem Jyskallen, og det var mega fedt alligevel. Så. Men, men har du kunnet styre dine følelser, eller var der ikke nogen svære perioder, hvor, hvor du for eksempel tænkte, er det det her værd? Skal jeg vende tilbage igen? Um, nej, jeg har aldrig tænkt, siden jeg blev udelukket hvor vi er bare gerne tilbage. Det har aldrig nogensinde virket som om, det var det værd på nogen måde. Um, altså, ja, altså, hvis man skal være helt ærlig, um, så, så har den, jeg nogensinde set det som en mulighed. Men jeg har også set nogle andre um, løsninger som en mulighed. Altså, jeg har tænkt på, efter at, at jeg er så ensom lige nu, um, at at selvmord, det måske kunne være løsningen. Den må du lige se igen. Altså, så langt har det jo ikke været ude. Selvmord. Øhm, jo, tankerne har strejfet mig i en gang imellem. Ikke så... Um, altså, jeg siger bare, at den tanke, den har været meget nærmere, end at vende tilbage til årets vidner. Okay, okay. Det er ikke fordi, det har været decideret selvmordstruet, men altså, det... Jeg har været langt nede, hvor jeg har tænkt, At det, at det hvordan skal man sige det, uden at virke sådan helt overdramatisk. Men, men, men jeg siger bare, at, at det er jo en regel ting, sådan, der kan komme i folks hoveder, når det når de flader sådan. Absolut. Og det på den måde. Ja. Jeg kan i hvert fald, øh, i hvert fald med... Nu, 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 lyder det også voldsomt jo, jo, med selvmord, men det var da, da jeg var Jehovas vidner, og jeg var troende, fordi øh, jeg troede på, at det var sandheden, men igen, man nød det jo ikke det bliver fortalt om, det her det er det bedste liv nogensinde, jo, som du også, ja. også bliver fortalt, jo, ligesom os alle os andre. At, hvor jeg tænkte sådan, hold nu op mand, hvis det her det er det bedste liv nogensinde, så ja. godt nok kan ikke særlig meget <laughs> livet og nyde. <laughs> jeg, kan, jeg, jeg, kan sådan tydeligvis huske, det var, hvor mig og, hvor jeg, mig, og min mor, vi var ved, ved et pizzeria, hvor, hvor, vi så ventede på, på en pizza selvfølgelig. Og hvor hun så spurgte, jamen, Victor, hvad, hvad har du egentlig lyst til at lave? Og jeg tænkte egentlig bare på, at jeg har egentlig ikke lyst til at lave noget som helst, fordi Amagetteren, den kommer jo, den er jo lige rundt om hjørnet. Så hvad, hvorfor i alverden skal jeg gå til at, og, og give mig til at lave et eller andet? Det nytter ikke noget. Og hvis det ikke nytter noget, hvorfor nytter noget som helst overhovedet noget? Altså det er sådan, hvor bare sådan, det her, det er jo nok bare sådan det absolut værste, sådan man overhovedet sådan, jeg, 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 var simpelthen så misundelig på folk, som der ikke var i Jehovas vidner. Fordi de er sådan, oh okay, de har kun et enkelt liv, men de har et liv. Og det er jo sådan, det, det, det er jeg, lige, jeg, jeg er ligeglad med, at man bare har et enkelt liv. Bare man har et liv, man bare kunne nyde. Så det er sådan, efter man gik ud af Jehovas hviden, og så er sådan, holy shit. Mm -hmm. Nu kan man sådan opdage alle de her hobbies, som man sådan altid har lyst til at prøve. Og nu skal man ikke til at elske det, Jehova elskede, og hade det, Jehova havde. Nu kan man bare gøre noget, det man egentlig selv havde lyst til og sådan virkelig gøre sit eget liv godt, og sine medmennesker også godt, som man har lyst til at have kontakt sammen med. Men Victor, ja. det ved du jo godt, at den tanke den er jo allerede plantet i Adam og Evas hoved, fra Slangen aka Satan D, som har sagt, at I, I skal ikke. Altså, I, <laughs> I skal bare tænke selvstændige tanker, og I skal, lade, I skal blive lige så kloge som Gud, og alt det der. Ikke? Mm -hmm. det, det ved du godt, det er derfor, at den tanke er kommet. Ja, du skal jo ja. tænke Guds tanker. Nå ja, det er rigtigt. Jeg må, jeg må overhovedet ikke tænke, for vi skal bare være robotter. Mm. <laughs> altså, det, altså, lad os lige blive lidt af det der fordi, Uden at vi vil genere nogen Men har I, har I, det har du garanteret Selve tankegangen om At leve i evighedernes evigheder I et paradis på jorden Der er ikke noget død osv Altså Mm, indtil at du måske efter 3 millioner år, så siger du lige pludselig jeg tror ikke på dig Jehova, jeg vil gerne pju, så forsvinder du bare, så det er jo ikke fordi du kommer til at leve i evighed det er jo ja. bare indtil du får den egen selvstændighed har I gjort nogle tanker omkring det der helt ja. store lavkage inden for Jehovas vidner? Ja. Det, jeg kan i hvert fald tydeligt, sådan tydeligvis huske at man havde egentlig engang lyst til at leve evigt, man har bare lyst til at leve i lang tid og så var der nok et punkt hvor man sådan, nu var det nok ikke også? <laughs> altså det er sådan jeg tror, jeg, jeg tror, der bare kommer et punkt, hvor man var sådan, åh, nu har man bare virkelig haft et fantastisk liv, ikke også? Og så var det det, ikke også? Altså, fordi jeg kan jo ikke, man kan jo ikke huske noget, sådan før man blev født, og man kommer heller ikke til at huske noget, efter man er død. Men øh, hvis man har forladt jorden bedre, end man har fundet den, ikke også? Så, så synes jeg, det, det har været det værd altså når der først har været rundt om jorden 500.000 gange, oh, yeah. og nu har nu har du set nu har altså, set alt. altså jeg kan jeg kan huske at jeg faktisk spurgte ind til mine forældre omkring det, at det jo sådan at når jamen altså så når der går, så kan det så kan det være at vi kommer til andre planeter. Det er noget, jeg kan i hvert fald huske, at, hvad hedder det, at de har fortalt om, men det ved jeg ikke, om det var Jehovas det var en vidne. En Ja, det ved jeg ikke, om det var Jehovas doktrin. Mm. Det, det, har stået i gamle, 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 gang. men, mm. men det er aldrig blevet slettet der. Det kom nyt lys omkring det. Okay. Så, altså, så, tanken er der et eller andet, men, men, det er ikke noget, det sådan officielt. Det er i hvert fald ikke noget, de snakker om, mm, det der. Fordi i jorden, der Der var der mange mennesker på den. Ja. Altså. Var det ikke også os, der, der sad der og har saleret og snakket lidt omkring, at deres officielle tankegang er jo faktisk... Altså, når, når du ser deres tårvede videoer. Blandt andet en anden gammel kone, der sidder der og savner sin mand, ser et billede af sin mand, der er død. Og så ser man så den nye verden, nu ser de hinanden. Jamen, de bliver faktisk ikke gift. Der er ikke nogen, der giftes, eller mm. bortgiftes, eller noget mm. som helst. Øh, de bliver bare venner igen. Altså, så det der med at kunne gense sin ægtefælde, som ellers er meget vigtigt, jeg tror, det var også to, der snakkede om det i forbindelse med sangen. Jo, øh, lige rundt om hjørnet. Lige der, rundt om hjørnet, mm. der er ikke. Altså, det var din. Mor, mor. Øh, det var ikke det var ikke nogen familierelation. Det var, det var en ældste en, en, eldste, en uh, ja okay. en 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 ældste som jeg som jeg studerede med som, som som døde ja og så konen hun glæder sig jo til at se ham. Ja. Jamen, De kommer ikke i for Jehovas terminologi kommer de ikke til at være ægtepar i den nye verden. Gør de ikke det? Nej det er det er, det er ret vildt ja, ja ægteskabsordningen ophører. Det, det er en historie, altså, de kan jo ikke pille det ud for Biblen, fordi der er noget, nu skal jeg ikke være i alt for, men det er faktisk meget, meget interessant, det er nogle af farisererne, eller sadokæret, nogle lærte, der kommer til Jesus, og så siger de et eller andet ting, eksempel, en kvinde gifter sig med en mand, han går hen og dør, så gifter hun sig med en ny mand, nummer to, han går også hen og dør. Så gifter hun sig med en tredje, Jeg tror, den er frem til syv mænd. Det er jo et tænkt eksempel, men whatever. Det er det gamle Israel. Alt kunne lade sig gøre det. Er ikke en mand, havde bare lov til at... Jeg tænker bare på mormor. <laughs> ja, <tror>, det også. <laughs> altså, så syv mænd, og så spørger han direkte, når hun så bliver genopforenet, hvem af dem skal, skal, så være hendes mand? Nummer et eller nummer syv? Og så siger Jesus direkte, jamen, øh, der er hverken nogen, der giftes eller bortgiftes i den nye verden. Mm. Så paradiset er bare totalt åbent forhold. Eller? Altså, de ved jo ikke noget, og det, der vil det styrende råd altid sige, ja, vi ved ikke så meget, der vil åbnes nye bøger. Ja, men det er jo, altså jeg kan godt huske dengang, der tænkte jeg, at jeg ved, igen, jeg ved ikke, om jeg tænkte det bevidst, men jeg havde ikke behov for at tænke nærmere over paradiset, fordi jeg godt kunne mærke, at det skal bare ikke tænkes for meget over, man skal bare tænke, oh en tid, hvor man bliver lykkelig. Mere har jeg næsten ikke brug for at vide, fordi hvis man overtænker det, så giver det sgu ikke mening. <laughs> det giver ikke nogen logisk mening. Kristoffer, nu ved jeg godt, det er et fjollet spørgsmål, men jeg stiller det alligevel. <laughs> Hvad skulle til for, at du gik tilbage og blev døbt i Jehovas vidne? Jamen, nu hvor jeg selv siger, at paradis ikke rigtig giver nogen mening, så, så altså selv hvis Jesus var kom ned fra himlen, så havde jeg ikke lyst til at leve i et evigt paradis. Jeg havde ikke lyst til at være tæt på, <laughs> tæt på noget der. Så øhm, ja, der kan ikke være noget, sådan, der får mig tilbage. Det er jo selvfølgelig meget øhm, permanent at sige, men, men som jeg ser det nu, så er der ikke noget, sådan, der kan. Og heller ikke, som jo egentlig er grunden til, at de har deres udstødelsespolitik. Heller ikke fordi du savner din morfar, og far, egentlig gerne vil have kontakten tilbage. Så vil du ikke komme tilbage som en slået hund og bede om tilgivelse og andre? Jamen det ja det er, jo det, det er jo svært at sige, fordi jeg har tænkt meget på, at, at næste gang jeg ser min forældre, det kommer til at være til en um, Og altså, jeg ved ikke, hvordan man kommer til at reagere, når at der er en person, som der er rigtig tæt på, altså forældre eller søstre, eller sådan der ja, ligger i Hvordan kommer jeg til at reagere på det? Har jeg behov for at... Har, kommer jeg til at føle så stærkt, at... At, at jeg finder på en eller anden øh, eller who knows what. Altså, det, det kan jeg jo ikke svare på. Um. Men, men, men for, for at kunne få kontakt igen Kan du forstå at Der er nogen der vender tilbage til Jehova De tror ikke på det Men det er bare for at de kan få en normal kontakt Ja selvfølgelig, selvfølgelig. Um. Du er for stolt til det eller hvad? Ja yeah. <laughs> For stolt til det? Jamen handler det ikke om det Altså at sige Jamen er det det værd Jeg skal komme krybende tilbage mm. Bare for at følge deres regler For at kunne se mine forældre at Spille spils regler er det, er det stolthed, der gør man ikke? Eller du skal kunne se dig selv i øjnene også, selvfølgelig. Ja, præcis. Øhm. Jamen, der er garanteret flere ting. Men altså, en ting, som jeg tænker på uden det er, at jeg ikke kan leve det liv. Øhm, man kan så godt diskutere, at man kan tage løsningen og sidde til møderne i stillhed. Og, øh, eller hilse på mennesker må jeg jo endnu. Så hilse på dem og slutte en samtale hurtigt, og så sidde på bærestræk, eller hvor man nu kan sidde i dag. Og så hurtigt blive, øh, hvad hedder det? genoptaget, hedder det. Mm. Og så sige ud igen, bare for at have kontakten. Det, det, har man da hørt om, der er nogen, der gør. Det, det, tror jeg ikke, jeg har lyst til. Altså grunden til, at jeg gik ud er i hovedsviden, det var fordi, at jeg følte, at, at bare det at være et registreret medlem, det vil gå over mine principper. Ja. gå imod din morale. Gå imod alt, hvad der er, hvad, jeg, hvad, jeg føler, der gør mig til mig. Mm. Så hvis jeg, hvis jeg skulle blive genoptaget i en eller anden desperat, som en desperat løsning, så, så vil jeg miste mig selv Og jeg vil miste alt Og så skal man jo da også tænke på at Dem der laver den der De fortryder jo senere Fordi de, de har kun gjort det for at se deres forældre mm. Men nu er du i fælden igen Hvis de så møder en eller anden på arbejdspladsen En eller anden sød pige Og de skal gifte sig mm. Altså de må ikke ryge cigaretter Hvis det er det de gør De må ikke holde jul Du skal jo leve under deres regler Også selvom du er sævet ud Ellers bliver du udstødt igen. Der er meget tab. Jamen altså, jeg, jeg vil højst sandsynligt ikke kunne, kunne arbejde med det, som jeg arbejder indenfor. Mm. Æm, altså hvis jeg, nu gik det til en audition i Jesus Christ Superstar for eksempel. <laughs> det er godt. Nej, så vil jeg måske blive lidt ufavoreret, og komme til en ældre samtale igen. Altså nu ved jeg ikke, igen, ikke, jeg er ikke helt inde i de nye udlågelsesregler. Men, men jeg ved i hvert fald, at jeg ikke kunne live, leve det liv, som jeg gør mig til mig. Mm. Mm. Victor, samme spørgsmål til dig. Hvad skulle der til for, at du vendte tilbage til Jehova og blev døbt? <laughs> uh, absolut intet, vi kunne, jeg uh, komme op til at vende tilbage. Altså, jeg tror også, at et andet spørgsmål ligesom, vil jeg blive overbevist, hvis Jesus kom ned og sagde, at det her det er den rigtige religion. Uh, jo, jeg vil blive overbevist sådan, at det her det er den rigtige religion, men det betyder ikke, at jeg vil følge den, fordi jeg er totalt uenig med den her Gud, Jehova og organisation, mm. fordi det er jo en total narcissistisk diktator. Uh, men der, ja, som, som sagt, der er intet, der vil få mig til at gå tilbage ind i religion, fordi jeg vil ikke kunne leve mit liv. Uh, man, vil, man vil leve et, et liv i helvede på jorden, i det ene liv, man egentlig har, selvom de ikke engang tror på det helvede, ikke også? Men, uh, men du, du er jo også oppe på den høje hest, fordi du har jo kontakt til mor og far, jo ikke? Ja. Så det er ikke det store tab for dig? Nej, dog ikke. Og mindre, hvis de, uh, altså, nu er lidt, hvis, hvis de ser den her, så har jeg jo en fornemmelse, at de måske godt vil uh, kunne finde på at og, og skærmer fra, men jeg føler, at jeg har min ret til at kunne leve det liv, jeg har, og så må de selv bestemme, hvad de, hvad de vil gøre, hvis de hvis de opdager det her. Mm -hmm. Fordi jeg har friheden til at kunne tale min mening øh, om den hvad hedder det, opvækst, jeg har haft, og en religion, jeg har haft. Ytringsfriheden, Lige. den har du i hvert fald. Ja. Øhm, altså, selvom at, at alt det der, at nu du også forladt det, Øhm, dit nye liv, din nye identitet ja. i forhold til, hvordan det var at være Jehovas vidne. Prøv lige at fortælle om dit nye liv, mere eller mindre. Jo, altså hvad hedder det? Jeg kan, jeg kan jo starte med at sige, at jeg har, jeg har fået førtidspension. Øhm, yes. Og, og, yes, og, det, og det har egentlig kun gjort mig ekstremt store glæder. Jeg har jo den her sygdom, som jeg også fortalte om i, i min første episode, som der hedder elers den lige igen, for jeg forstår ikke rigtigt. Det, det er meget sjældent sygdom. Ja. Elers- eller sådan noget. elers syndrom. Uh, som jeg så påvirker min led uh, og blandt andet også min hud, men også giver mig meget kronisk smerte og træthed. Uh, så jeg har ikke, ikke ekstremt meget energi, og så når jeg endelig bruger den her energi, så skal jeg lige have et par dage, for at jeg lige kan, kan komme over igen. Nogle gange så skal jeg også bruge en uge, for bare sådan, jeg kunne lige kan, kan gøre det sidste, uh, så det kan gå ud over mine min hverdagspligter. Uh, men jo, jeg har fået den her førtidspensionisme, uh, og den har bare åbnet op for, at jeg kan virkelig sådan udleve mit liv øh, sammen med de venner, jeg har. Jeg har skabt mig online. Øh, og det er jo også nogle af mine allerbedste venner, jeg har så fundet. Jeg har jo også mine allerbedste venner, som jeg er opvokset sammen med øh, i Skive. Øh, men det at finde sin egen personlighed, øh, at man kan finde sine interesser, som man virkelig, virkelig brænder for, øh, det det, det lyder underligt, men det er virkelig at finde sig selv. Så det lyder lidt kliché, at oh, man har virkelig fundet sig selv, men man har ikke sådan den, den store personlighed i Jehovas vidner, fordi at man tænker bare det, man bliver fortalt, man skal tænke, og man opfører sig det, man er blevet fortalt, man, hvordan man skal opføre sig. Uh, selvfølgelig så skal vi jo alle sammen opføre os på en ordentlig måde, da. Det, det er jeg jo, jo enig i. Um, men egentlig bare sådan, ved du hvad, jeg kan godt lide at spille computerspil, jeg kan også godt lide at se de her serier, jeg kan godt lide at lave den her sportsgren, eller den her sportsgren, sports om det så er kampsport, eller det ene eller det andet. Nu vil jeg lige ud og prøve noget hardball, øh, skråstræk airsoft, hvad man nu allian øh, kalder det. Jeg har så fundet ud af, det kan jeg ikke holde til overhovedet, øh, med, med min sygdom, men Nej. alligevel at kunne have muligheden, for at man kan opleve alt, og prøve alt, virkelig sådan, ved du hvad, der er ikke noget, der holder mig tilbage mere, lad os bare springe ud af det og give det et skud, fordi jeg har sådan en, en lille selvfilosofi, at det er sådan, jamen, alting er egentlig allerede et nej, medmindre jeg prøver det. det er sådan, jamen, jeg, jeg er egentlig ikke bange for at blive afvist, men hvis jeg ikke engang prøver det, så har jeg afvist det selv. Ja, så, du er din egen værste fjend. Ja, ja det, det kan man godt sige der. Så egentlig alle tingene er åbnet op nu. Det er sådan, som hvad kan man kalde det. efter man er gået ud, så er verdenen åbnet op. Så er livet virkelig åbnet op, for man sådan kan begynde at nyde det. Fordi at man nød det godt nok ikke særlig meget, mens man var Jehovas siden. Og det kan man selvfølgelig sige positivt, at det, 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 er jo fedt at opleve det som menneske, at du har noget at sammenligne med. Ja. I har været inde i en lukket gruppe, hvor der ikke var det mulighed, og nu kan I sammenligne med det, og så det nye liv. Præcis. Og, og værdsætte det mere, i stedet mm. for, Nå, sådan er det jo sådan, jeg vokser op i et frit land og fri tankegang osv. jeg har noget at sammenligne med. Ja. Ja, men at kunne udvikle os uafhængigt mm. af, af, af sådan ydre omstændigheder. Ja. Vi bare kan finde os selv. Ja, lige præcis. Altså nu har jeg også fundet ud af, at jeg kan godt lige lave content. Altså nu laver jeg også noget YouTube. Ja, for, fortæl ja. lige lidt om det der. Altså du laver noget, det spil Counter-Strike, ikke? Ja, jeg lavede noget, ja, noget Counter-Strike, uh, hvad hedder det omkring uh, skinsene, sådan kosmetiske ting, som der var værdifulde uh, Øh, objekter, man kunne, man kunne samle du, ud Du skal tænke på, der sidder altså også noget ældre publikum. Ja. Altså, når du snakker om det der computerspil, og det ja. der skins, jeg ved ikke, fortæl lige, Jamen, også... hvis du skal forklare, hvad er skins? Jamen, det er jo også det, at er, det er simpelthen et våben, som der ser sejere ud. Altså Det er jo en, en kosmetisk ting, som der har forandret sig. Og det er jo bare noget, man har på computerskærmen, men det er simpelthen værdifulde penge værd. Okay. Og, og det har du siddet og lavet sådan noget content om, og hvor du har lagt video næsten hver dag og fået mange følgere. Lige præcis, jeg kom op det er på... Ja, ja det, det synes rigtig mange mennesker, der står rigtig, rigtig underholdt. Så når jeg kigger tilbage på det, så kan jeg godt finde på at cringe lidt. Men okay. uh, altså lige, det, det kan godt være lidt tokrummende. Men, um, men jo, jeg, jeg nød det i hvert fald at lave det. Jeg kom op på en, på, på en 6.000 abonnenter. Nu er det så faldet ned på en 5.000, fordi jeg, jeg, jeg kunne godt mærke, at jeg kunne i hvert fald ikke holde til at lave det i længden. Og det skal man, man skal blive ved. Det var jo rigtig ja, lige arbejde, det der. Ja, fordi selvom at, hvad hedder det, at jeg havde rigtig også mange venner inden for det community uh, på YouTube, så lavede vi uh, rigtig meget af det samme content. Så det handlede også meget tit om at være først, og være først, og være først. Uh, fordi hvis man ikke var den første, så var der anden en, der bare havde lavet det, og så tog de jo alle de views, uh, og så kunne man ikke gro videre på det. Fordi det var egentlig den måde, hvor man sådan kunne blive ved med at gro, og prøve at tjene penge på det, så man kunne lave en karriere ud af det. Og det vidste jeg også godt det kan jeg sgu ikke holde til. <laughs> den er Altså, du har jo en meget hypnotiserende stemme, og jamen, det er faktisk det. stor underholdningsværdi, <laughs> ja, når du ja. sidder der. Jamen, Ser du... Ja, det, er, det, den er hypnotiserende. Jeg tror, jeg... Det er, I, <laughs> I, I, I kunne lave noget sammen. Jamen altså, noget <laughs> jeg altid, altså og lave, lave, noget med film, det, det er noget, jeg har altid har drømt om. I kan måske få et job på Betel, hvor I kan doppe de amerikanske stemmer for styrende ord. Jamen altså, jeg kan huske, at du fortalte, Victor, at, um, at, at, da du gerne ville lave noget med skuespil, da du fortalte det til mor og sådan noget, så sagde hun, jamen så, jamen du kan da hjælpe på Betel. Du kan da være med til at oversætte eller dobbelt eller et eller andet og, og være med der. Det var den største drøm, ja. eller i hvert fald den største mulighed inden for det. Ja, præcis. Og det er jo sådan, det hun sagde det, var sådan, det er bare noget, jeg aldrig nogensinde ville kunne finde på at gøre. Så det er det absolut værste skuespil, jeg nogensinde har set, de laver. Og, at være tvunget til at snakke på den måde, det kunne det være Ej, meget. Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg simpelthen ikke Seriøst, jeg sidder nu og får en idé. Mm. Om vi skulle prøve at Tag en video fra JWB hvor der er nogen, der snakker sammen. Og så lægger I to, jeg skruer selvfølgelig ned for den, og så lægger I stemmer. Er I med på den? Altså, ja. Vi ser videoen et eller andet tilfælde, vi lige finder ud af. Og så dopper vi den. I, I dopper den. Jeg gør jeg ikke. Jo. Okay, jeg henter en computer. okay. Ja, det er godt, da. Jeg ved virkelig ikke, om det her det er det rigtige valg at gøre. Ej, hvor jeg bare håber. Okay, nu gør jeg det. Ind ad døren. Du kan godt. Ja, jeg, Ja, du kan det. Sådan. Det er lige røv. Nej, for chattegården. Det er Betty. Kom, Susanne. <laughs> hej, hmm. okay. Betty. Jeg må ikke sige, at jeg mener hej, men hej. Æ, ved... Nå, mm. ja. Okay. Hej. Hej. Det var oh. et godt hej. Wow. Ej, men... Det bekræftede bare virkelig, virkelig meget, at det her det er Guds organisation på jorden. Tak Jehova. Lad du mærke til, hvor godt et hej det var Thomas sagde. Kan du sige det på samme måde? Hej. Sådan. Du er rigtig dygtig. Jehova elsker dig. Så det er <laughs> Nej, kommer til. Altså, hvis Jehovas vidner havde troet på et uh, brændende helvede, så... Men det gør det heldigvis. Så... I kommer i hvert fald ikke med i den nye verden der. Åh, oh, hvor er det godt. Det er Jamen, det, det, det er det, humor kan, ikke? Det er det, humor kan. Har du dårlig samvittighed nu, Victor? Nej, jeg kan mærke oh. okay. det. Nå, Nå, fuck, kvok, kvok, kvok. Du skal se mig det optage igen, hvis jeg, jeg skulle tilbage. Altså, nej, vi, vi fortsætter bare. Nå, vi fortsætter bare automatisk. Ja. Og så, ja, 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 jeg har bare ladet den køre, så klipper jeg det ud. Oh, okay. Ej, så det er, du er ikke særlig teknisk anlæg, anlagt. Nej, ja, men så. jeg kodder alting af, når jeg selv laver videoer. <laughs> <laughs> Sådan tusind videoer, der er bare 10 sekunder lang. <laughs> Nå, lad os få rundt. den her øh, udmærkede øh, snak af med det, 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 det typiske afslutningsspørgsmål. Når nu der sidder nogle andre mennesker, unge typisk, der gerne vil forlade Jehovas vidner. Lad os bare gå ud fra the worst case scenario, at de er døbt. De, de sidder i saksen. Hvad er jeres bedste råd? Skal de sige hvis Skal de sige direkte? Det er ikke ikke, at jeg er Jehovas vidner. Give it away. Skal du starte? Eller ja. skal, jeg starte? Okay. Mm. skal jeg starte? Ja, du må gerne starte, så har godt at sige. Okay. <laughs> altså, hvad hedder det? Noget, jeg kan huske, da jeg var Jehovas vidner, som der blev rigtig, rigtig indebrændt inde i hjernen, det var, at hvis det her det ikke er sandheden, hvor skal man så gå hen? Uh, og det vil jeg gerne sige, at det er et af de største løgne. Sådan, hvor skal man så gå hen? Og den vej, man kan gå hen, det er simpelthen bare, du ved, som også siger i vidne. siger, vidner selv, at det her det er livets vej. Uden for Jehovas vidner, der er sådan, det rigtige liv. Uh, men du skal selv gøre uh, et forsøg på at skabe det. Det er ikke noget, der bare kan komme ind til dig. Du skal selv gå ud og tage kampen op, gå ud og lave et socialt netværk. Uh, de her hobbies som du måske ikke har prøvet før, hvad hedder det, at være engageret i det. Øhm, noget som de fleste i hvert fald eller ikke de fleste, men men nogen der måske har problemer med, det er jo at i Jehovas vidner, der, hvad hedder det, man er ikke så, hvad hedder det, erfaren i at være social. At, hvad hedder det, hele den her det her verdensbillede man har af andre mennesker, som der ikke er Jehovas vidner, det, det er det meget, meget ondt. Øh, men der er så masser af søde mennesker ude, uden for Jehovas vidner. Uh, så det, det, er ikke, det er ikke svært at, hvad hedder det, at lave et socialt netværk, men man skal selv gøre et forsøg for det. Og nogle gange, så kan det være, at man finder nogle personer, som der ikke er så søde uden for Jehovas vidner, fordi det findes der jo også masser af. Jo. Uh, men hvad, hvad, du kan gøre, det er, at du kan, du kan, lave en version af dit bedste jeg. Det skal være et jeg, du selv nyder. Uh, du skal ikke være en, en, en falsk person, oh, okay, nu er jeg uden for Jordesøderne, nu skal jeg være den her person. Det tager tid at, at lære en selv at kende, fordi at du skal lige pludselig opdage din egen personlighed. Uh, du skal ud og finde nogle nye hobbies. du skal ud og finde nogle nye venner at være sammen med, og nogle gange, så kan de her venner, de kan være så søde, at du begynder at afspejle dig efter dem. Det kan jeg selv huske, at jeg har gjort med de venner, jeg har mødt, at min personlighed er, er mere efter dem, uh, fordi. Ja, de er jo simpelthen så helt fantastiske personer, som man har jo lyst til at efterligne dem man, dem, man er sammen med. Altså, det er det med, at man skal lære sig selv at kende, så man ikke efterligner for meget andre. Øh, altså, man skal jo kende sig selv, men selvfølgelig så afspejler man jo sig i andre personer. Sådan, Og oh, okay, den her person er jo helt fantastisk også jo. Så kan det være, at man tager nogle karaktertræk fra den her person jo, men med sit eget lille grøderi af sig selv oveni på toppen. Øh, det, det, det er i hvert fald det, som, som jeg prøver så meget som overhovedet muligt. Så i stedet for at følge rådet fra Jehovas om at afspejle Jehovas ja. tankegang og hans kærlighed, så afspejler ja. du almindelige mennesker, som du kan mærke? Selvfølgelig så skal man jo finde sin egen, sin egen personlighed først. Jo. Man skal ud og finde sine egne interesser. Men hvad hedder det? Men selvfølgelig afspejle sig med de gode mennesker, man kender i hvert fald. Det, det er i hvert fald det, er, jeg har. Jeg har nyt det meste af mit liv. Det er super godt råd, det der. Kristoffer, ja. kan du slå den? Oh, altså, det lyder jo, som om du havde instuderet den, inden vi kom her. <laughs> no, no, tak, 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 Hold op. Um, ja, altså, jeg har svært ved at sådan, give direkte og generelt råd. Um, altså, udover at, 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 jeg har ikke fortrudt at gå ud på noget tidspunkt, um, som jeg også har sagt inden. Um, men at, at hvad end du gør i hele den her opvågningsfase, og når, hvis du endelig vælger at gå ud, så, så gennemtænkt det. Øhm, lav ikke noget drastisk. Altså for mig, der tog det to, to og et halvt år, fra jeg fik den første tvivlstanke til, at jeg øhm, fortalte de ældste, at, at, jeg ikke længere ville blive set som i af og blive udelukket. Øhm, og jeg nåede at forberede mig sindssygt meget inden. Jeg nåede at få brudt min fordom imod verden udenfor, imod menneskerne udenfor, inden jeg blev udelukket. Jeg lavede en, en, mere eller mindre handleplan for, hvad jeg faktisk gerne vil med mit liv, øhm, uden for jordens vidner. Øhm, hvis jeg bliver udelukket et, et år inden, inden det jeg egentlig gjorde, eller et halvandet år inden jeg egentlig gjorde, så, så vil jeg være et helt andet sted, end hvor jeg er. Øhm, så gennemtænk alt, hvad du gør, øhm, og vær sikker på, at, at der faktisk er et liv udenfor der er virkelig et, et godt liv, der, der venter på dig. Også selvom det kommer bølger af ensomhed og bølger af usikkerhed og det på, på sig selv, så, så bliver det sgu bedre. Og det er jo det, øhm, jeg kan også godt lide det, du siger, Victor, det der med, at øhm, man må altså også tage ansvar for egen liv. Mm. Og gøre lidt som dig, Christoffer, altså gå ud øh, amatørskudspil, som jeg jo også gjorde. Altså, vi ligner hinanden på mm. mange områder. Bortset fra, at jeg er klogere. Det er, sandt. det er sandt. Ja, altså uanset hvad jeg siger, så er det din podcast, så du kan jo ud hvad jeg svare. Kan du lade være med at rulle øjnene? Øhm, nej, men det der med, at øhm, det er så vigtigt, det der råd med at gå ud og udforske verden. Ja. Men der er jo altså nogen, der bliver så ramt af det der. Og de murer sig inde, mm. de ind. Og det er det værste, du kan gøre. Det er ensomheden, der gør, at du bliver trukket tilbage igen. Og det er dem, ja. som de prøver at få fat til på nu, hvor det går på de der <coughs> besøg. Det er ikke de ældste. Ønsker at du at komme tilbage? Nej. Hvis du har været ude og lære nogle rigtig søde og rare, mm. værselige mennesker at kende, så, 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 så har du ikke det samme savn. Men men der er nogen, der sidder og lukker sig inde, og ikke tør rigtig komme ud. De er måske introverte. Det er det værste. Og jeg tror, det er sådan, at man starter med at blive, blive bitter på livet og på, på alting. Ja, det, det er nok noget af det farligste, man kan, man kan gøre for sig selv. Ja. Hvor var det kloge ord, der er kommet ud af sådan to særkære brødre? Ja, Victor, du tog lige... Uh... Nå, du synes Lå. Jeg lige... Nej, <laughs> jeg synes faktisk, det, det var, det var, sådan, sådan okay. Sådan. ud af 10. De, D+. <laughs> Teokratisk skole, det er. Var det noget med modulationen, og måske han skulle lige... Åh mm. uh, oh, ja. Altså, så altså, din, din betoning var rigtig, rigtig god, og mm. hvordan det svingede, det var... Jeg går også på <laughs> en betoning. <ikke>? Så <laughs> kan det. din næften er blevet bedre. <laughs> <laughs> Nå, hvad skal der ske nu med særkab? Altså, du bor jo stadigvæk i Sverige, og går på den her musical-skole. Ja. Yeah. Og du bor stadig i... Jeg bor i Skive, men... jeg uh... ah, du bor i Skive, ja. ja men uh... Jeg vil gerne flytte til Randers her til sommer. Mm -hmm. ja. det er på grund af de venner, jeg har, jeg har derhen. Mm. Ja. Okay. Og du, du er lidt usikker på, hvad der kommer til at ske, når den... Hvornår er du færdig over i Sverige? Øhm, næste sommer. Altså, jeg tænker på, at jeg bliver så glad for Jødeborg, så jeg bliver nok brugende derefter, medmindre man får arbejde i København eller andet sted i Danmark. Så håber jeg også på, jeg øh, måske også begynder at kunne komme ud og holde øh, foredrag sådan blandt med, med det sådan der indenfor. Det kunne være fedt at, have et lille foredrag, hvor man fortæller lidt om sit liv, blandt med de musical-sange, eller sang generelt, der har påvirket en undervejs. så kunne jeg have det med. Altså, det, det, kan jeg kun anbefale, jeg tror, du er skide god til det. I modsætning til, til Victor. Ja, ja. Han du, du Men øh, noget, som jeg også opfordrer folk til, når nu de har evnen, talegaven og så videre, og ikke er introverte, altså prøv at overveje, om ikke også du kunne lave en lille YouTube-kanal, altså du kan bare bruge et webkamera og bare en lille mikrofon, gå ud for dit eget liv, fortæl, hvad du oplever, altså til stor inspiration for folk derude. Ikke? Der skal ikke så meget, altså hvis Victor kan finde ud af det, så kan du også. <laughs> faktisk, Victor, faktisk Victor du lavede ja. jo faktisk på engelsk, det var der, ja, der, det, jeg lade dig Ja. Hvor du fortalte om dit liv som jordisviden. Jo, og så jo, jo. hvor gammel havde jeg været der? 18 år, jo det var lige et ja, par måneder det. efter, det. efter ja. jeg ud. Godt. Og der var ja. en af videoerne, der fik sådan 50.000 views gør. Åh, oh, ikke så meget. Men tæt på. Jeg er lige uh, 38.000, ja, tror jeg. det vil jeg også sige, var. der er ringende. Ja, Ej, det er jo bare ingenting i forhold til 50. Jamen, Altså, når det er sådan en 15-minutter-video, hvor man fortæller om sig selv, så, så, så tæller det så meget. Halv time. Nu, nu, nu korrekter jeg alt. Ja. <laughs> <laughs> Jamen, det er særligt, når du laver det på engelsk. <laughs> ja. Så vælter det ind med... Ja, men overvej det. Overvej det. Ja. <clears throat> ikke lave det fast hver eneste, men bare lige lidt... Altså, der er mange, der kan sprejle sig i de, i de der private historier. Ja. Jo hvad hedder det, altså en af grunden til, at jeg ikke hvad hedder det, lavede flere videoer på den kanal, hvor jeg uploadede tidligere, eller sådan omkring mit liv med Jehovas vidner, det var jo også lidt, at efter man går ud af det, så er der også en periode, efter min mening, hvor man skal tage lidt afstand fra det. Korrekt. Ja, fordi at nogle gange, så kan man sådan dykke så meget ind i det, at det simpelthen sådan kan overtage en, og det, kunne, det komplementerede ikke mit liv på en god måde. Jeg blev egentlig bare mere og mere sur omkring det. Hvor jeg, hvor jeg simpelthen bare var nødt til at tage en pause med at være inde på, uh, på XJW Reddit eller, eller undersøge nogle af tingene. Bare sådan, nu er jeg simpelthen bare tid til at fokusere på noget helt, helt andet. Ting, som der faktisk gør mig glad. Og selvfølgelig så har Jehovas viden også min... Sådan, der har jo en, altså jeg er jo mega interesseret i det. Sådan efter jeg er gået ud af det, jeg er meget mere interesseret i det nu, end, end da jeg var inde i det. Uh, men der er helt sikkert sådan... Der, der, der er et tid og sted, hvor man bare lige er nødt til at lige lægge det på hylden og så fokusere på en hel masse andre ting. Ja. Det er genialt, det der. Og nogle, nogle, gange har jeg også sagt, og så griner folk lidt af, hvad fanden er der så på podcasten for mig? Jeg direkte har sagt, når nu du kommer ud af det, og du, nu er det ligesom blevet, nu, nu, skal du skabe dit eget liv. Sluk for den her podcast. Der ja. Lad <laughs> være med interessant at få for jer for det er fuldstændig ret i. Det nytter jo ikke, noget du går ud af det, og så bruger du stadigvæk rigtig meget den tankevirksomhed på det der. Ja. Du har spildt tid nok derinde. Ikke? Jeg kan sagtens sige det nu, fordi nu er der over 20 år siden, jeg gik ud, og jeg gør det for Jeg synes, det er interessant, og det giver noget til mm. mit liv. Men en gang imellem, når der er, nu sidder jeg måske lidt heroppe, ja. så holder jeg lige en pause på en måned. Ja, Nå. absolut. <clears throat> Jamen, så vil jeg jo bare sige uh, tak for besøget. Jamen, uh, vi er da glade for, at vi kan komme. Ja. Altså, du, du skal tilbage til Skive i dag, eller hvad ja. bliver herover sammen i et par dage? Uh, vi tager lige en overnatning. Ja, så det kan være, at vi lige skal se en, uh, se en landskamp. Ja, måske. Vi er lidt sted her. Er, er der landskamp i dag? Ja, Danmark ja, mod Schweiz. Lige ne... ind... på hjemmebane, Venskabskamp, hjemmebane, tror jeg. Uh, ja, vi skal på Irish eller ja. eller andet. Ja, det er... Måske ja. lige på casino bagefter. Åh, oh, vitter. Ja, men det... Okay. Det jeg ved godt, at det er hazardspil. Det er godt men nu må vi altså gerne. Vi må gerne. Jeg kigger Og... bare på. Og jeg vil gerne. Okay. Og du slader til de ældste bagefter. Doris. Jeg siger det til min mor. <laughs> Det må du ikke, for du må ikke snakke med hende. Jeg siger det til min mor, at du har sagt det til mig. <laughs> Og I er ja. Tusind tak. Vink til kameraet og sig farvel. Vi ses. Farvel. Åh oh, det er godt.